Velkommen til Kaptajn Hans Test. I dag ser jeg nærmere på et spil, der nok ikke behøver den helt store introduktion. Nemlig New Super Mario Bros. Til Wii. Super Mario er uden tvivl det største spillikon på jordens overflade. Og siden 80'erne domineret platformgenren med hård hånd. I midten af 90'erne overtog han så også 3D-genren, hvor Mario siden da har slået rødder. Men så her for et par år siden fik Nintendo den gode idé, for første gang i 10 år, at vække 2D-genren til liv igen med New Super Mario Bros. Til DS-konsollen. Spillet var både en økonomisk og kritisk succes. Og nu her nogle år efter, er Nintendo så endelig klar med en efterfølger. Men denne her gang er det på Wii-konsollen. Historien i den her omgang er, at Princess Peach holder fødselsdag på sit slot, hvor alle hendes venner er at finde. Og det lader alt sammen til at blive en rigtig dejlig dag. Men festlederne bliver desværre afbrudt, da Koopalingerne dukker op og bortfører Princess Peach med Mario og Luigi lige hælende. Det er spændende at se, at Koopalingerne er tilbage igen, da vi ikke rigtig har set noget som helst til dem siden Super Mario World, hvilket efterhånden er 15 år siden. Men den her gang er de alle 20 tilbage, inklusive Bowser Jr. Og de er alle sammen parat til at give Mario kamp til stregen for at forhindre ham i at redde prinsessen. Der er nul variation at finde i plottet sammenlignet med alle andre Mario-spil. Men hvis det virkelig stadig er noget, der kan komme bag på jer efter snart 30 år, så fortjener I sgu næsten en medalje. For et godt Mario-platformspil handler trods alt om platformen, når det er allerbedst. Men leverer spillet så varen? Helt bestemt. Der er en rigtig masse nye gameplay-elementer at finde, som roterende platform og mørke baner uden lys. Tilsat en masse velkendte ansigter, som Goombaer, Koopaer og Bullet Bills. Man får rigeligt med variation hele vejen, men noget man nok vil lægge mærke til allerede nogle få minutter inde i spillet, er det rent faktisk pænt svært. Mange steder spillet kræver både skarpe sanser og hurtige reflekser, og man vil uden tvivl komme til at dø en hel del gange i løbet af spillet. Alle banerne har dog checkpoint cirka halvvejs igennem, så man ikke behøver at starte helt forfra hver gang man mister et liv. Og liv er det nemt at finde på banerne, da det næsten regner med dem. Se selv! Det er dog stadig ikke så svært, at det ikke er sjovt. Det kræver bare lige, at man skal overveje sine handlinger lidt mere. Nogle vil til og med påstå, at det her er det sværeste Mario-spil til dato. Men for mig kommer det slet ikke i nærheden af Super Mario Bros. The Lost Levels. I det spil kan jeg ikke engang komme forbi verden 2. Imellem banerne kommer man også for tid til anden forbi et svampehus, hvor man enten kan vinde sig nogle ekstra liv, eller power-ups, som man så kan bruge fra ens mapscreen, hvis man har brug for en fordel på en bane. Det er dog ikke længere muligt at fremkalde power-ups midt på banen som i DS-spil, men til gengæld kan man holde flere af dem ad gangen, ligesom i Super Mario Bros. 3. Faktisk vækker rigtig mange ting i spillet minder frem fra Super Mario Bros. 3. Både fra de små minispil, hvor man skal matche kort, til de tilbagevendende Koopalinger. Og meget bekendt musik. Men det at blive sammenlignet med Super Mario Bros. 3, kan vel kun betragtes som et kompliment, ikke? Ellers fungerer kortet mest af alt bare til at vælge bane med, og bestemme hvor man vil hen næste gang. En ting jeg dog synes er en lille smule trist, er at det hele tiden er meget forudsigeligt hvilken vej man skal hen. Og en del af banerne behøver man sådan set slet ikke klare. Hvor man i f.eks. Super Mario World aldrig var helt sikker på hverken hvor mange baner der var, hvor man skulle hen, eller hvor de hemmelige zoner førte til. Og jeg savner en lille smule af overraskelsesmomenter fra det spil. Men nu står jeg også og sammenligner med nogle af de bedste platformspil nogensinde, og det er måske heller ikke helt fair. De nye power-ups består i den her omgang af isblomsten, som skal forestille at være den omvendte version af ildblomsten, som kan fryse dine fjender til is, så du enten kan bruge dem som platform, eller kaste dem mod andre fjender. Det er ligesom Ice Beam fra Metroid. Så er der pingvinkostymer, som har de samme egenskaber som isblomsten, men samtidig gør dig i stand til at glide på glatte overflader, eller over vandet, hvis du har lidt tilløb. Plus at den også gør en i stand til at navigere meget lettere under vandet. Lidt ligesom med frødragten i Super Mario Bros. 3.
Og så er der den sidste power-up, som er helikopterslampen, der gør spilleren i stand til at skyde sig selv højt op i luften, for blandt andet at nå op til høje og hemmelige områder. Eller til at redde sig selv, hvis man nu eksempelvis er ved at falde ned i et hul. Ellers er alle power-upsene fra det forrige spil at finde, lige med undtagelse af gigasvampen. I ved, den der gjorde Mario til en kæmpe. Jeg ved ikke helt hvorfor, men jeg kunne forestille mig, at Nintendo måske fandt den unødvendig. Men who knows. Til gengæld er en gammel kending vendt tilbage igen. Nemlig vores allesammens yndlingsdinosaur, Yoshi, som dukker op på nogle af banerne, hvor man så kan få lov til at ride på ham ligesom i gamle dage. Yoshi er som altid i stand til at sluge sine fjetter med sin imponerende lange tunge, og svæver over korte afstande i luften efter et hop. Han kan dog ikke kaste med æg i den her omgang, som i nogle af hans tidligere spil. Og desværre får man heller ikke lov til at beholde ham, når en bane er gennemført. Hvilket er pænt surt, da han kun dukker op på en lille håndfuld baner i løbet af hele spillet. Lidt skuffende. Men nu vil jeg heller ikke afsløre alle de små ting, der spiller videre på. Så jeg vil straks springe videre til præsentationen. Grafikken er, som de fleste nok kan se, meget Mario-agtig, med både flotte og talrige farver og stemningsfulde varierede omgivelser. Der er både en ørkenverden, undervandsverdener, jungleverdener, isverdener og mange flere. Grafikken er i flot 3D, men gameplayet foregår udelukkende i 2D, hvor man kun kan bevæge sig op og ned og fra højre til venstre. Musikken er ligesom grafikken i lige så høj grad Mario-agtig og fanger præcis den stemning, som et Mario-spil bør levere. Den er fornøjelig og munter, når den skal være det, og dramatisk og hektisk, når der er far på færde. Tale er der som sædvanligt ikke noget af. På den er de sædvanlige små hii og ho og andre små lyd, som gjorde Marios trademark. Det hele føles præcis som et Mario-spil bør gøre. Et godt eksempel på, at HD ikke er et must for at levere en underholdende spiloplevelse. Nu da vi er lidt inde i anmeldelsen, kan det være, at I måske har bemærket, at jeg har glemt noget. Nemlig multiplayer-delen, hvor op til fire spillere enten kan kæmpe eller arbejde sammen for at komme igennem banerne i bedste Center Force-stil. Problemet her er bare, at det virkelig er sjældent, hvis ikke aldrig, at jeg har tre andre mennesker i rummet at spille med. For slet ikke at tale om fire Wiimotes med opladte batterier. Så i stedet for det, bruger Wi-Fi-delen, som er at finde lige... Som I nok kan se, er der ikke nogen online-del at finde. Hvilket kort sagt betyder, at hvis du ikke altid er i selskab med en flok venner, så er der ikke noget multiplayer til dig. Netop fordi Nintendo har fokuseret så hårdt på multiplayer-delen, kan jeg virkelig ikke forstå, hvorfor de ikke har gjort det til en oplevelse tilgængelig for alle. Det er virkelig tåbeligt. Men selv hvis det havde været online, skulle man sikkert have gjort brug af en 50-sekunder lang friendcode for at få det til at virke. Og så kan det sgu altid være ligegyldigt. Men det lykkedes mig stadig at få afprøvet multiplayer-delen af, da jeg var ude til Monk's House of Gaming, hvor jeg sammen med tre andre fik spillet i nogle timer. Og det var rent faktisk en fantastisk sjov oplevelse. Man skal både sørge for at arbejde sammen for at komme i mål, men samtidig har man også lov til at være en dum satan og kæmpe mod de andre for blandt andet at nappe alle de gode power-ups. Det giver selv sagt en helt anden oplevelse end singleplayer-delen. Når man starter multiplayeren, får man valget mellem fire figurer, som består af Mario, Luigi og Toad gange 2. Jeg kan nok vide, hvem der frivilligt ville være Toad. Det er lidt uoriginalt, at Nintendo ikke kunne have puttet flere velkendte Mario-figurer ind efter snart 25 år. Selv Super Mario Bros. 2 kunne man vælge flere figurer. Og det var kun det andet spil i serien. De kunne i det mindste have udskiftet den ene Toad med Toadette. Eller hvorfor ikke Gino? Ham er det sgu længe siden, vi har set noget fra. Giv mig Gino! Men sidst anden kan det faktisk være lige meget. For alle figurerne har de samme egenskaber og spilles på præcis samme måde. Så det gør ikke nogen forskel andet end visuelt, hvad man vælger. Når en spiller dør, vil han eller hun komme tilbage igen efter nogle sekunder i en lille boble, som en af de andre spillere så skal poppe. Lidt eller Yoshi's Island, bare uden en skrigende baby Mario. Der er dog ikke nogen egentlig straf for at dø, udover at man mister et liv og sin power-up, hvis man ellers havde sådan en.
mister man alle liv, må man vente til de andre klarer banen, før man kan bruge en continue og få 5 nye liv. Du er ubegrænset af dem, men spillet gør dig hver gang opmærksom på, hvor mange du har brugt. Lidt ligesom med startmenuen i Zelda. Man kan også, hvis man har reflekserne i orden, redde sig selv for både at tage skade, eller på andre måder komme galt afsted, ved at skabe sig en boble lige før ulykken sker. Det eneste, der kræver, er bare, at der skal være en spiller tilbage til at poppe den. Sværdesgraden er betydeligt sænket i forhold til singleplayer-delen, for man kan kun tabe, hvis alle 4 spillere dør på samme tid. Og i forhold til singleplayer-delen, er det ikke så meget de præcise hop og besværlige fjender, der dræber en, men snart de kaotiske situationer, der opstår, og 4 spillere prøver at hoppe rundt på en masse små platform på samme tid. Alle multiplayer-banerne er de samme som i singleplayer, og den eneste gameplay-mæssige forskel er, at der oftest er 4 power-ups at finde i de blokke, hvor der normalt kun er en. Og så er kameraet zoomer lidt længere ud, så der er plads til alle på skærmen. Det er ikke nødvendigt at spille multiplayer for at få noget ud af spillet, men jeg vil dog sige, at man går glip af noget virkelig fedt, hvis man ikke får prøvet den af. For den er kort sagt bare skide sjov. Også selvom man kun er 2. Jeg kan godt forstå, at Nintendo gerne vil have, at folk skulle samles som sofaen om det her spil. Det er selvfølgelig altid sjovere at have det rigtige mennesker at spille sammen med. Men jeg synes stadig, at det er lidt tavligt at smide alle andre for multiplayer-delen. Når man så er helt færdig med spillet, er det så på tide at komme tilbage og lede efter alle de ting, man ikke fandt første gang. Såsom hemmelige baner, og de store hemmelige guldmønter, som der er 3 stykker af hver bane. Og samler man nok af dem, kan man købe sig til små hintvideoer i spillet, med viduser og løsninger til at finde hemmelige områder med, og tricks til at score en ekstra liv. Så man godt kan se, at det er nogle meget professionelle, der spiller, hvis der er overhovedet mennesker. Hvis det skulle lykkes for dig at indsamle alle mønter i verden, kan man så lukke op for en ny bane i World 9, som minder lidt om den meget hemmelige zone i Super Mario World. Og dem kommer man altså ikke zone til, for her kylder spillet virkelig alt, hvad det kan efter dig, og man har bare kun sit kram her. Mønterne er ofte skæmt, og er ikke altid helt risikofri at få fat i. Og mange gange kræver det, at man har en bestemt power-up for at kunne nå dem. Men hey, hvem kan ikke lide en god skattejagt? Hvis man gerne vil have indsamlet alle de hemmelige mønter på banen, kan det bestemt anbefales at gøre sammen med en marker, da det gør tingene 10 gange lettere, da man ikke behøver at være bange for at dø for sød på de svære mønter, da man har lige så mange chancer, som man har liv. New Super Mario Bros. Er et strålende spil blandt alt det andet crap, vi efterhånden har set på Wii'en i de sidste 2 år. Og det er rigtig dejligt at se, at Mario ikke er faldet med 2D-genren, bare fordi at 3D-spillet har succes. New Super Mario Bros. Wii låner mange gode gameplay-elementer fra både Super Mario Bros. 3, Super Mario World og sin forgænger, New Super Mario Bros. Til DS'en. Tilsat en passende række nye elementer. Det er dejligt, at Mario-spillene ved, hvad de handler om, og ikke hele tiden prøver at forny sig med åndssvære gimmicks, ligesom visse andre. Men i stedet fokuserer på at forbedre oplevelsen. Der er masser af udfordringer til både øvede gamer og noobs, der aldrig har højt et Mario-spil før. Det kræver lidt øvelse og målrettighed at se spillet til anden, men ligesom i et hvilket som helst andet Mario-platformspil, er det en fornøjelse hele vejen, og ikke bare en omgang surt arbejde. Spillet holder den herlige stil, som Mario-spillene er kendt for i live, og gameplayet fungerer hele vejen. Det er små med kritik, jeg har til spillet, da jeg ærligt talt ikke synes, der er rigtig mange designmæssige brøler. Min største kritikpunkt er faktisk, at der ikke er noget alternativ til lokal multiplayer, så man kan få lov til at spille mod andre, uden at man først skal ud og samle en røvfuld venner. Det er naturligvis, som jeg sagde, altid sjovere at grine sammen med nogle venner om et spil, men det er altså bare ikke altid, man lige har nogle venner at gøre det med. Og det er altså ret synd, da det mennesker spiller dobbelt så sjovt. Det hele kan, som jeg nævnte, godt minde en lille smule om Zelda Four Swords, som udkom for nogle år siden til GameCube. Men her behøver alle spillere dog heldigvis ikke at have en Game Boy Advance og et linkkabel. Men vores Zelda bygger meget på puzzles, handler Mario selvfølgelig mere om platformen, og det leverer den i høj stil. Jeg er også lidt trist over, at Yoshi kun optræder så lidt igennem spillet, som han gør, da jeg ser frem til mange baner og udfordringer, bygget på Yoshi-gameplay, ligesom i Super Mario World. Han er min yndlings Nintendo-figur, og jeg er lidt ked af, at han næsten ingen screen time har. Nogle vil måske også klage over, at platformdelen i nogle af banerne kan være temmelig hårde og kræve mange gentagende forsøg. Men det er altså ikke rigtigt, hvad jeg vil kalde fejl. Og desuden, hvis man bliver ved med at tabe på en bane, kan man efter 8 forsøg få computeren til at spille og gennemføre den, hvis den volder en for meget besvær. Men man kan på et hvilket som helst tidspunkt overtage styringen igen selv, hvis det nu eksempelvis kun var et enkelt område, man ikke kunne komme forbi. Det kan måske godt virke lidt tamt,
Men det er faktisk ikke en helt tosset idé til begyndere, der måske aldrig har rørt et Mario-spil før. Men personligt fandt jeg det aldrig selv nødvendigt at bruge dem. Jeg tror, Nintendo havde multiplayer i baghovedet, da de lavede de fleste af banerne. Så de blev nødt til at gøre dem lidt hårde, for det ikke skulle gå hen og være alt for let, når man er flere. New Super Mario Bros. Wii er alle 500 kroner værd. Ja, jeg vil faktisk sige, at selv hvis den koster 600 kroner, vil den stadig være varen. Den kan selvfølgelig ikke måle til hverken nostalgisk eller gameplaymæssigt med hverken Super Mario Bros. 3 eller Super Mario World. Men det ændrer dog ikke på, at New Super Mario Bros. Wii nok er julens bedste Wii-køb. Og hvis du har nogle venner at spille det sammen med, er der lagt op til en rigtig masse timer sjov. Det er ligesom så mange andre Mario-spil, ikke et spil, man bliver træt af lige med det samme. Heller ikke selvom du måske allerede har gennemført det flere gange. New Super Mario Bros. Wii får et flot og stort nital. Det dejlige er der at få lov at spille et helt nyt 2D Super Mario-spil, som til og med fungerer så godt som det gør. Og hvis bare Nintendo havde puttet noget Wi-Fi i, ville det næsten ikke have kunnet være blevet bedre. New Super Mario Bros. Wii er et spil, som ligesom alle dens forgængere, bør ejes af alle, der har en Wii. Det var Kaptajn Ants anmeldelse af New Super Mario Bros. Wii. Vi ses igen næste gang, hvor jeg vil se nærmere på endnu flere spændende spil. Glædelig jul og godt nytår. Okay, hvad siger du? Du skal trykke på A. Jeg har sagt til dig, at du skal holde fingrene væk. Jamen, hun er altså ikke lykkelig med dig, Ebbe. Har hun sagt det? Hva? Ja, indirekte. Er det rigtigt? Nej. I var I altså strenge, ja. I er altså fuldstændig komplet strenge.